får jeg bare deprimer, så kan han vække fra. Jeg dør! Hej med dig, lille ven. Jeg er Peter-Pine. Jeg vil tage dig med til Drømmeland. Okay? Ikke pædofil støder. Hvordan gør man? Det vil jeg forklare i en sang. Okay. Er du parat? For jeg går nok berserk lige om lidt. Tænk på det bedste du vil. Straks så flyver du afsted. Det er min berserk-del. Hvad? Hvad skal jeg tænke på? Tænk på det bedste du vil. Du skal jo synge med på sangen. Tænk på det bedste du vil. Jamen jeg kan ikke synge. Og jeg ved ikke hvad jeg skal tænke på. Så bliver jeg forvirret og så... Du skal bare sige hvad det er du tænker på. Tænk på det bedste du vil. Men jeg tænker jo på en masse ting, ikke også? Du skal tænke på én ting. Højst 2, ellers virker det ikke. Ja. Yeah. Cupcakes. Jim. Okay, nu synger jeg verset en gang til. Og så siger du cupcakes og Jim. Okay? Okay. Hvem er Jim? Kæft, kvinde. No. Tænk på det bedste du vil. Cupcakes. Og en eller anden, der hedder Jim, som jeg ikke ved, hvad er. Så bare sig cupcakes. Okay. Tænk på det bedste du vil. Men jeg kan ikke lide cupcakes. Hvorfor sagde du det så? Fordi jeg tænker på cupcakes. Hvad? Kæft, kvinde. Nu tænker du på cupcakes. Okay. Og du siger cupcakes, og du siger bare cupcakes. Okay. Tænk på... Hvorfor skal jeg sige cupcakes? Fordi det skal du bare. Tænk på det bedste du vil. Cupcakes-agtigt. Tror jeg nok. Straks så flyver du afsted. Ja. Tænker du på cupcakes? Ja. Helt sikkert? Ja. Du burde flyve nu. Det gør jeg også. Møj, vi glemte tryllestøvet. Hvorfor skulle du også være så handicappet? Ja. Og hvad sker der med det der kamera? Peter-Pan plejer sikkert at have et kamera. Vi har ikke noget kamera. Nå. Hvad så? Nu tænker du på den møgting, du bedst kan lide. Jamen, så tænker jeg på en hel masse. Hej. Wendy. Jeg er ikke Wendy. Er du ikke? Nej. Ja. Jeg er Lille Hætte. Den farlige. Jeg tror bare vi smutter igen.